helt ærlig med dig. Er du klar til at filme, når du filmer eller hvad? Mhm. Måske gjorde det samme to gange det samme ting faktisk. Ej. Det passer perfekt. At begge gør det samme. Nå, eller også er det basen, der ligger nede nu. Eller dernede er der jo også noget, er der ikke? Jo, der Det er er. lidt mærkeligt. Hvad skal vi så ændre på? Så det hele blander sig ikke, fordi... Okay, hvad tror du egentlig? Jeg tror mere end him gjorde det, at den løber til at hurtigere, og så mere pause og langsomt. Fuck, den ser rød ud. Okay, jeg har det spørgsmål. Det er... Okay, og så skulle der det der i. Jeg føler, at den aftager virkelig hurtigt. Ja, det gør den ikke også. noget. Den aftager vildt hurtigt. Der er... Gør... Erik. Jeg kunne da Ja, hvad synes Nå, det var en. Ja. Det er den der. Det er godt i biologi. Det er sådan, når store farvestoffer som når det er dybt og hurtigere. I Kærbo. Ja. Nu er der bare dobbeltfarve, så mangler der en halv minut, eller når vi starter. Ja. Det bliver totalt overfyldt. En afstilling til at fælde Luca. Hvad? Hvad? Hvad siger du? Jeg laver bare sjov med dig. Hvad står der i jeres? Der står dobbelt farve, og så står der dobbelt pigmentator. Hvad har I lavet? Vi har forøget mængden af farver, så vi har forøget mængden af pigmentator. I... Den første er mere farvestof, den anden er ja, mere katalysator. og det er for dobbelt. Okay. Altså, Jo, men det er fordi, for at gøre det de samme begge to ting. måske også er klart svar på den her hvad er de forskellige ting, altså sådan gør. Så det er bare jer, der skal implementere det. Det er begge to hører. Altså mængden af reaktioner, der skal Ja, så det gør egentlig bare det samme. Ej, prøv at se, hvad den gør nu. Det viser sig nu. Det falder sådan ned. Ja, det gør det også her. Ved den anden der. Ja, så det bliver. Du har startet den ikke sådan. Du startede Ja, ikke må jeg sådan. kigge sådan med det blotte høje? Ja, selvfølgelig. Okay. Jo, det skulle. Hvor er det på en af de andre? Ja, altså det er kun én ting, vi ikke har endnu. Nej, der er flere ting, vi kan gøre. Og ja, vi har ikke en TCPO, så i den her tid. Men vi har også fået at vide, at vi også har fået NAO og CO til HCL. Så vi kan det på det. Ja, den kan vi også have. Du står på ben, der er vi ikke. Ja, det er også okay. Ja, det der det er basic. Og det her over, det er syre. Det er sige noget på lavet. Ja. Og I er jo også velkommen til at prøve, hvis I har lyst til at prøve at tage et bæreglas vand. Jeg tror du ikke, den er Varmt færdig. vand i, eller også lidt. Nej, fordi den har gjort noget andet, den er gjort derfra. Den er faldet ned, så nu bliver vi nødt til at se det. Men jeg kan godt løfte låget og se, om der er sket noget. Se, nu lyser den ned i bunden i stedet for. Det er lidt sjovt. Jeg tror, den her er lidt svær. Det må Ej, ja. Det er faktisk det der, vi skal gå. Så kan man se hele armen stadig. Ej, det bliver helt. Ja, men man kan stadig godt se, at den lyser mere dernede. Ja. Så ved basen, der er det faktisk, at den forringer. Okay, nu siger jeg det modsatte. Den gør sådan, at reaktionen går langsommere, og derfor holder det Vi siger, den er død. Den spreder sig langsommere. Ja, men vi blander Jeg tror bare, vi forlængede tiden på den faktisk. Den er mere i live, end den vi havde før. At der er det... Men der er snuppet sig sådan noget. Kan vi begynde med en aflæsning? Ja. Hvad du starter med? Andre? Men det er vel basen, og det er øverst, var det ikke? Så Tror jeg. Nej, men det ligner det ikke, fordi det var det øverste, der blev lysende først. Ja, det øverste lyser først, og så kan lyse nederst.
Så falder det ligesom lige så stille ned. Ja. Er det ikke bare det? Det er lang tid, det kan vi godt sige nu. Jo, det kan vi godt. Det er længere tid end den anden. Når vi åbner den, så er den lyser det dernede, ikke op i toppen. Så jeg mister farven i toppen. Ja. Yes.